For mig er det vigtigt, at vi designer teknologier, som gør verden til et bedre sted. Det er menneskerne, der skal være med til at definere, hvordan vi bruger teknologien. Og det er alles ansvar, og derfor er det super spændende at have med at gøre. Mit navn er Emilie, og jeg læser kandidaten i digital design og interaktive teknologier på ITU. Kandidaten i digital design og interaktive teknologier går ud på, at vi kigger på mødet mellem mennesker og teknologi. Vi får indsigt i de allernyeste teknologier, sådan at vi er i stand til at designe fremtidens både produkter og services. Og de teknologier, vi kigger på, det kan være alt lige fra virtual reality til IoT til voice interfaces. Det vi lærer på kandidaten, det er, hvordan vi designer til mennesker og hvordan vi designer med kode. Vi har så et designmateriale. Man kan sammenligne det lidt med, at møbeldesigneren han kender til træ og for eksempel tekstil, men vores designmateriale det er altså koden, som vi skal skabe med og prototype med. Og det er uanset om vi snakker Python-kodning, eller JavaScript eller koder i Arduino. Den måde, vi samarbejder på, det er i teams, det er med projekter, og vi samarbejder med virksomheder. Så på den måde kan man sige, at det er så virkelighedsnært som overhovedet muligt i forhold til det, vi skal lave, når vi kommer ud på den anden side af ITU. Noget af det, vi lærer, det er at mestre designprocessen. Det er en kompleks proces, hvor at vi aldrig går fra A til B, men vi er hele tiden iterative og skal navigere i mange forskellige stakeholders og deres behov. Med en kandidat i digital design og interaktive teknologier, der vil man oftest komme ud og være bindeledet mellem designerne og programmørerne. Der er brug for os i alle former for virksomheder, både store og små in-house og som konsulenter.